Så skal I sammen. Og der har været en del planlægning op til dagen, har vi måttet indse. Noget har vi været bedre tid med andre. Og nogle ting er gået lige efter planen også. Vi har Voldahamn, Møhippa, Svendsekser. Og det var heldigt for mig, at jeg var meget velforberedt til min. Fordi jeg havde længe inden gættet, hvilken dag det var. Så jeg kunne nå at være nyklippet og veludviklet, og jeg skulle egentlig bare spille overrasket. Og det viser sig, at det var ugen før. Så jeg var ikke nyklippet. Specielt veludviklet, men jeg var meget overrasket. Så det var godt arrangeret. Tak til min bedste mand for den opgave. Det var en hyggelig dag, synes jeg. Og det var også nogle gode venner, jeg havde med. Nogle af dem har jeg kendt længe. Pokerdrenge, 4 pokerdrenge, som vi har spillet hver eneste måned i 11 år. Over 11 år. Snart 12 år. Det er jo fantastisk, at vi kan det. Og hvor meget jeg elsker at tæve jer poker, så må jeg sige, at det primært kommer fra, det er selskab. Vi kunne lige så godt spille klassekrigs eller fisk. Ja, så er det med at kende allerede inden. Richie, vi startede jo pokerdrengen sammen for 11 år siden, snart 12. Og vi har været ramt sammen, vi er dejligt sammen. Vi har lavet mange ting sammen. Det har været dejligt, og det håber jeg bliver med at gøre. Og Rode har jeg kendt til at være i folkeskolen. Min bedste mand, min bedste ven. Og vi har lavet mange ting sammen også, må man sige. Vores tenniskampe og vores Da Vinci-ture er jo nærmest legendariske. De er verdenskendte, hvis vi to var verden. Men der var også, det var rart at se så mange forskellige folk, der ikke mødte hinanden før og kunne snakke sammen. Og der var en masse med sine nye venner med også. Hvad er det, når man møder en ny kæreste? En ny kæreste? Når jeg er fuldført, så giver det mening. Når man hver gang man møder en kæreste, så følger der altid nogle ting med. Og der følger også en vennegruppe med. Og man kan sige, at man kan lide med nej, så det er bare skønt. For de følger med. Og det er jo dejligt, at jeg synes, at dem, jeg har mødt gennem på dagen, er så gode venner, så jeg gerne vil have dem holdt op, at jeg egentlig selv i dag betragter dem som mine venner. Jeg håber, at I ser mig på samme måde. Hvis ikke I gør, så synd, for jeg følger med. Men noget andet, der også følger med, det er jo selvfølgelig familie. Og jeg har altid ment, at den pige, der endte op sammen med mig, hun skulle leve med mig. Og det kan være hårdt nok, hvis det er frisk gjort på den. Men hun får noget godt med. Du får en dejlig familie. For jeg har verdens bedste familie. De er søde og rare og sjove sammen med, og de er støttende, når man går for det. Der er du super på den. Det er en familie. Men jeg mener også selv, at jeg har fået en god familie med. Og selvom der kan være lidt udfordringer med sprog, så synes jeg, at det går ret godt. Og det med sproget gør så, at nu undskylder over for danskerne, at jeg lige står over på klingende rent svensk. Og jeg undskylder over for svenskerne, at udsigter mit svenske, det gjorde de bedste mening. Så til min svenske familie, det vil jeg gerne sige, at trods udvandringer på sproget, så har det altid været en glæde til at være med jer. Og jeg har altid set mig hjælpe. Til Slava, det var i Magdalene for 2 år siden. Både fordi det var selve selskab, men også fordi det var hjælpe sødt og oversætte for mig. Så jeg havde en idé om, hvad I bollede om. Makedonsk er ikke så godt endnu. Og du er jo god til at forstå danskere, at mindst når der går der svensk. Og Ville, det har været hjertetalt lidt hver gang vi har været i Malmø og til det på Ringe, at vi har kunnet komme forbi og besøge dig. Og jeg håber inden vi skal til det på Ringe i mange år. Men jeg håber, at vi kommer til Malmø og hilse på dig. Og du kan også komme til København. Der er ikke langt. Tony. Tak så mycket for de mange gange, vi har startet hos dig i Göteborg. Välkomna. Der findes ikke noget bedre hotel i Göteborg. Nej.
er et særligt selskab. Man får det store soveroom, den store ting. Man får alt det blå mat. Great service. Jeg håber, vi kan gøre det lige blå, når du er i Danmark. Til de andre tre, vi tykker både, det er reelt tre venner, de er i København, eller andet selskab. Så er de helt velkommen. Og så prøver vi så at skifte sprog igen. Og til Makedonien. Udsigter vi makedonske. Vi prøver. Raka danka i daki pero. Hvala mnogo što mi povijete tom dobro. Iako so jaskrat imali teško, uvijek se osjećam dobrodošao kaj vas. Makedonija je jedno golemo doživljanje. Jaz i mojde drugari uvijek uživame, koga ja dobivame vasjata ubava rakija. Nogen kender måske rakija. Det er det makedonske brændevin. Så, Netrupenia i Golemo, Sadovolspo, Očekovame, Hakdaja, Podsedeme, Makedonija. Jesme, Mnogo, Takodami, Dekaće, Dirate, Svarta, Sanas. I forstår mig, ja? Okay, igen. Nej, Mnogo, Otse, vi Laguna, Sakodana. Jas vi Viduam, Dekadobro, Tia, Hvordan? Det er jo svært at forestille sig, at to så cool økonomer som os. Det var ikke joke. Har mødt hinanden på internettet. Men jeg foretrækker at se det som, at vi er moderne. Effektivt i hvert fald. Hvad skal det? Du spurgte for nogle dage siden, så jeg talte om, at nu er det snart. Og det er ved at være meget snart. Om jeg havde troet, at vi nåede så langt. Og jeg svarer ja. Fordi selvom det måske har taget lidt tid, og nogen vil mene, at det har taget for lang tid, så har jeg altid troet, at vi vil ende op sammen. Og jeg vil igen. Nu er det jo ikke der ikke person. Ja, du ser godt ud, det kan jeg jo se. Og nu er vi fået vidt, og det er noget. Det bliver ikke bedre. Det er bare stylisten og massa pengar. Det er pengene rundt bag mig. Men det var også smuk inden. Du er god til at gøre ting for andre, uden at du forventer noget igen. Og så er det mest naturlige ting i verden. Du har et snopgæng. Det kommer vi ikke udenom. Altså, nogle ting skal være det rigtige kvalitet, det rigtige mærke. Det skal det. Men det gælder både for dig og for andre. Jeg har aldrig i mit liv købt så dyre vine, som du køber til mig, når vi skal have derhjemme, og du drikker ikke vin. Men nu får tanken om, at jeg skal have det bedste, og lige ud til vores dårlige vine. Og det synes jeg er så sødt. Jeg husker også, at juleaften går Rikke. Og det juleaften også. Rikke der. Og I har også ikke en anden gave. Hvor du møder op med en værtindegave, der er større end hvad jeg har med en julegave. Fordi du har fundet en skål, du synes, det er skål. Du giver ting, uden at tænke på prisen, uden at tænke på dine omkostninger, fordi det er det vigtigste for dig. Og det prøver jeg at lære noget af. For vi er lidt traditionelle i min familie. Du har også prøvet at lære mig at gå til koncerter og gå i teater og den slags ting. Og jeg prøver at tage til mig, og jeg nyder det ikke også. Det er ikke så slemt. Hvis man ser man bort fra det ikke er ballet måske. Men alt begynder så svært, og det går den rigtige vej i hvert fald. Du forstår også at støtte op, når det er vigtigt. Du forstår generelt, når jeg retter. Det er ikke de fleste tilfælde. Men du forstår også at sætte mig på plads, når det er vigtigt. Og jeg ved ikke, om jeg skal tage det positivt, men min familie synes, det mest behagelige at høre det, når Godana siger til mig, Rasmus, slut dig nu.
og jeg rent faktisk retter ind. Og jeg har for nylig ladet mig fortælle, at det sker oftere, end jeg egentlig lægger mærke til. Nu er det åbenbart bare blevet rutine. Hvordan det jeg prøver at sige, det er, at du er det bedste, der skete for mig. Du gør mig beskedent glad, og jeg er så glad for, at vi skal være sammen med altid. Og jeg elsker dig. Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at være dig. Så jeg vil gerne udbringe en skål for mine dejlige familie, mine dejlige venner, og mest af alt for mine dejlige kone. Skål for godt af.